For 4 måneder siden var der ikke noget som helst. Jeg er imponeret over, hvor meget hjælp det lykkedes at få frem i løbet af de bare 4 måneder. Jeg er imponeret over, at Røde Kors har hjulpet næsten 500.000 mennesker med byggematerialer, med hygiejnepakker. Og jeg er ikke mindst stolt over, at de mange kolleger fra Dansk Røde Kors, der har været hernede, har gjort en kæmpe forskel. Den lejr, vi står i her, er lavet af danske kolleger på nogle ganske få dage. Det er danske Røde Kors-delegater, der står for hovedparten af uddelingerne fra Røde Kors. Det er danske sygeplejersker, som er med til at gøre en forskel på de 2 felthospitaler. Det er fantastisk, og jeg er rigtig stolt af Dansk Røde Kors' indsats i den her sammenhæng. Der er stadigvæk kæmpe store udfordringer for os. Det er øset ned de par dage, vi har været, og vi kan se, hvordan det påvirker livet i lejrene. Man kan frygte, at orkanerne kommer forbi her i september og oktober måned. Så skal der evakueres folk, så skal der orkansikres. Så der er masser af udfordringer nu, men jeg synes, hjælpearbejdet er kommet rigtig, rigtig godt i gang. Så vi har et solidt fundament at bygge hjælpen videre.